vil jeg sige, jeg synes 3 minutter det er for lang tid, fordi så ender med, at vi knæver, og så får I ikke lov at spørge nok, så jeg skal prøve at gøre kort. Hvad gør alle til en bosætningsbrief? Alle de der ting i nævnen? Jamen det er jo sådan set, det kan jeg jo ikke stå og svare på, fordi det gør det jo for nogen. Og nogen flytter jo til Helberskov, og de har jo ikke nær de ting. Så det er sådan noget, det er afhængig af, at der er nok nogle folk, man gerne vil have til byen, eller hvad for nogen. Eller byen beskriver, eller giver sin egen identitet, og så tiltrækker den med de folk. Det er måske selvfølgelig, men det er, at vi kalder det noget, i byrådet kalder det en bosted. Det er sådan nogle termer, vi skal have i det der byråkrati, for at vi skal kan, ja, behandle dem, der så er brugt i bosted, og byder en, så hvis ikke man er bosted, så er man godt sådan lidt i det der system. Skal en bosætningsby som alt kunne tilbyde voksne børn have skolegang til en plads og pleje hjem? Men det synes jeg, det vil lade mig. Og hvis der er folk herude, så tror jeg også, det bliver ved med at være sådan. Og så synes jeg da egentlig, at det næste spørgsmål, det er mere spørgsmål. Synes du, der er noget, vi som borgere kan gøre for, at alt bliver bragt til en sted at bo? Det er jo det helt rigtige. Fordi, ja, altså når I spørger os nede i byrådet, hvad vi vil gøre, I har en, hvad hedder sådan noget, en ufattelig tilgang til, hvad vi kan. Fordi vi kan, nogen synes nok, vi kan en hel masse, men det kan vi ikke bestemme, om folk synes, det er jeg, der er herude, der bestemmer, om det her, om vi har et godt sted at bo, om vi har taget af hinanden, om der er et ryg og et rygte rundt omkring, at det er et godt sted at være, fordi der er ikke forenings liv, der er noget engagement. Det tror jeg, det gør meget mere, end at vi som kommune gør en hel masse. Og så ender vi altid ned i det sidste spørgsmål, der nogle penge. Er I klar til at bevilge nogle penge, hvor alt skal udvikle sig? Og nu så jeg Anders Samuelsen, han skrev på Twitter her den anden dag, at vi vil gerne være det parti i valgkampen, der er kendt for at love mindst muligt, eller love allermindst. Så det ville jeg være ked af at stå og sige, jamen selvfølgelig kan I få en hel masse penge til det. Men omvendt så har jeg det også sådan, at vi kan sådan kigge tilbage, da jeg startede i byrådet for 4 år siden, der var vi sådan i midt i, eller i hvert fald bredt hen i et projekt, hvis du har brug på dine projekter, og det har vi da i hvert fald givet penge til. Så må ikke, hvis der kommer noget, så tror jeg, at det er sundt også, at vi kan være med til at give penge til det.